Nå, undskyld, jeg vidste ikke, vi var gået i gang. I dag handler det om Angry Birds Go Teleport. Og jeg er værten Daniel, og vi har også en vært, der hedder Claus Sofie. Men i dag er det min tur til at lave noget. Vi laver noget som hver dag, hvor vi skiftes, men i dag handler det om Angry Birds Go Teleport. Jeg starter lige min iPad. Nå, jeg er allerede gået ind på teleport, så jeg starter med at bruge den her teleport. Eller det tager lidt tid. Nå, det gjorde skete det vist. Vi ser hele bilen. Se her. Men nu når jeg lige skal sige, hvis du har flere teleport, så trykker du på den der. Men nu når jeg har den, så trykker jeg lige yes. Og jeg er nået til denne verden. Eller, det er bare fordi jeg vender den om, så I kan se, så jeg kommer til at lige lave lidt fejl. Og så bruger min næste teleporter. Jeg tager dem i rækkefølge. Er det ikke okay, ser jeg? Se jer. Det hjælper nogle gange. Fordi se her. Det der mærke skal scannes. Og nogle gange, når man tager lidt længere fra, så er det nemmere at se. Og husk, det var den her, vi brugte. Og så bruger vi min næste teleporter. Og hvad for en af det, som hvis jeg tager min rækkefølge? Nå, det var den her. Og så er det den her. Åbner du, Claus Sofie? Nogle gange tager det lidt tid. Har du set Daniels video? Ja. Hvor er det? Hey. Se. Daniel, tillykke med din nye video. Tak. Jeg Så flot. sidder lige og laver en. Mm. Og se. Yay. Det var faktisk meget god. Hvad hedder det? Og nu er det den sidste mands teleporter. Jeg har vist alle de teleporter, jeg har. Men næste gang tror jeg får flere. Og så kan jeg vise jer også nogle af dem. Men i dag har jeg set alle mine teleporter. Og vil jeg også se mig spille med dem? Eller det kan vi bruge at sige en anden gang. Men nu er det bare hej.